her er highlightsene for KDS' fodboldkamp. Vi er i det 8. minut, hvor vi kan se, at KDS spiller bolden godt op ad banen, og de har en angriber, men hvad laver han der? Han står bare fisker. Der er jo ingen, der gider at spille en sådan fisker. Han er jo slet ikke med i spillet, men der kommer en flyvende hollænder ind igennem spillet. Vi springer videre til det 41. minut, hvor man kan se, at bolden bliver spillet godt op igennem banen. Hvad laver han dog? Nej, vi må se den på en anden vinkel. Jamen, han løber direkte hen og giver ham et trælov. Det er imod fodboldens regler, det der. Jamen, den er helt galt. Han humper videre. Jeg tror, han bliver nødt til at blive udskiftet. Vi springer videre til 65. 20. minut. Der er simpelthen krise på bænken. Spillerne, de er helt op at køre. Jeg tror, det der stjernespiller, der ryger ud på bænken. Jamen, hvordan kan han sidde derude? Jamen, han har aldrig røget på bænken før. Nej, den er helt galt. De er skuffet, man kan se deres ansigtsudtryk. De er helt nede. Jeg tror, de tossede kampen virkelig sammen uden ham. Spil på fodbold, håndbold og ishockeybold på Odset.